Jeg er ikke ude med de der hippie-tøser med hår under armene, der kommer pressende, støjende og larmende gennem gågaden og tror de ejer det hele. Altså, Ingrid, skal du ikke med? Ja, kan du please sige, at jeg er syg? Okay, kom. Køb et for høj hæl og tjek for en klap. Kunne så godt gå i byen i nattøj. Med fængende siger ryst, prøv i en striktrøje. Kom nu tage sammen, hvorfor er I så stramme? Synes I ikke? Hvad så? Bro, jeg var nede i foredragssalen, og sådan alle havde virkelig gråt og sort på, og sådan, det var ikke vores årgang. Det burde ikke bare være en drøm. Ja, helt ærligt, vi skal til 10 minutter lige komme. Nej, det tror jeg altså ikke på. Men jeg sværger. Fjoller bare, det kan godt være. Men super, det er jo helt fuck. Det er som om, vi er en anden tid. Ja. Du havde ret. Jamen, det var... Altså, alle var faktisk så mærkeligt. Det var sådan, at det var i morges. Ja, så skal pigerne ud og gøre rent. Men hvorfor skal pigerne kun gøre rent? Det forstår jeg ikke. Ja, lad lige være med det der snak der. Pigerne gør rent. Altså piger, hvad er problemet? Ikke så meget, jeg forstår mig virkelig ikke, hvad det er, jeg er på. I den her cirkus at komme til byen. Altså, jeg synes I slet ikke, at det er mærkeligt, det her, altså, at vi skal gøre et arbejde, og drengene bare får lov til sådan at lave endnu. Hvad er du for en feminist? Anna, du skal ikke sige F-ord. Altså hvad er det, I mener, piger? Vi er i 2025, vi har rettigheder. Piger, vi er i 2050. Hvad er I snakker om? 2050? Altså, så I ved intet. Kan vi ikke sådan tage på biblioteket og læse op på det, eller et eller andet? Piger, alle bøgerne blev brændt i 2026. Der er ikke noget at finde. Men Solvej, har du ikke kvindekending kommer på værelset? Jo. Vi kan vise dem dem. Ja. Kom her. Jeg kan helt sikkert godt finde noget, der kan blive overbevist. Det tror jeg på. Ja, prøv at høre, Pia. Kvinder er opdraget til at være passive, svage og tankeløse. Til at have brug for at være følelsesmæssigt og økonomisk afhængige af mænd. Kvinder lærer at tænke på sig selv som kønsobjekter og fungerer først og fremmest som seksuelle væsener. Det er denne holdning i samfundet, der skal bekæmpes. Altså, så er I virkelig bare blevet bildt et eller andet fucked up ind. Så hele har bare været en løgn. Jeg synes virkelig ved at være træt af at være underlegen og sådan hele tiden være afhængig af mænd. Vi skal have hævn. Vi må få sat en stopper for dem, der er billige af det her kvindehadende bås ind. Skal vi ikke gøre det, Pia? Hey Danmark! Hvad sker der for dig? Jeg savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spage var en... Jo, jeg vil have dig tilbage! What the fuck? Gør det bare med en brød. Ingrid? Er det dig? Yo! Topnotch! Skru den op, yo! Ay, ay! Til alle jer lidt for unge piger, der giver den lidt for meget op. Jo, pas nu på jer selv. Og pas på vi. Ro på den lille krop. Livet er langt, og du når det nok.